Rollercoaster Tycoon er nok et af mine absolute yndlingsspil. Bare den her lyd i starten, når man åbner spillet, gør, at jeg bliver helt nostalgisk. Jeg kan huske, jeg spillede det her spil på computeren dengang. Det må have været, da jeg var 9-10 år gammel. Og min far, han arbejdede med computer, så vi var en af de første familier sådan i min omgangskreds, der havde en computer derhjemme. Og det må så have været i 2000 eller cirka deromkring. Spillet, det er nemlig fra 99. Jeg har det stadigvæk liggende derhjemme. Jeg bruger det også, både på min bærbare og min stationære computer. Og grunden til, at jeg stadigvæk mange år efter, at det her spil blev introduceret på spilmarkedet, hænger ved og bygger de her forlystelsespakker, det er, at simulationen er så tilfredsstillende. Og det er virkelig hver eneste bane, der fanger mig. Det er et af de her klassiske spil, hvor du tror, du bare lige skal have 10-15 minutter ekstra at spille for at komme tættere på dit mål og vinde missionen i parken. Men lige pludselig er der så gået 4 timer, som du overhovedet ikke har lagt mærke til, fordi man bare er så fokuseret på at nå målet med parken. Så det er virkelig et af de her spil, der bare opslurer en fuldstændig. Og det er bare det gør, at jeg synes, det er sjovt at spille. Jeg glemmer tid og sted og bare ind i den her simulationsverden, hvor jeg prøver at bygge den bedste og den vildeste forlystelsespark nogensinde. Og jeg kan huske, at dengang jeg sådan virkelig havde forstået spillet og vidste, hvordan man byggede sådan nogle vilde rutsjebaner selv, og jeg vidste, hvordan man hurtigst muligt kunne tjene penge, så stillede jeg sådan nogle fuldstændig idiotiske benspænd for mig selv, hvor jeg sagde, at okay, nu skal du prøve at bygge en park, der er fuldstændig symmetrisk. Så alle veje og blomster og bænke og attraktioner, det hele var bygget op, som om der var et spejl i midten, altså på tværs af parken. Og jeg kan huske en anden park, den byggede jeg udelukkende i en rød farve, fordi dengang var jeg vild med rød. Så spillet tillader der også, selvom der er en eller anden grænse eller et bestemt mål, så tillader spillet også, at du bygger sådan dine egne delmål med parken. Og det synes jeg dengang var virkelig, virkelig sjovt at prøve, fordi det var nærmest som om man selv kunne tilføje spillet flere regler, som gjorde det sjovere for mig at spille. Og også rollercoaster selv er bygget op således, at du som spiller bliver udfordret alt efter, hvor meget erfaring du har samlet i spillet. Det vil sige, hvis du har opfyldt en masse parkmissioner og har gennemført de her forskellige baner, jo flere baner kan du unlocke, og alle de her nye baner, som førhen ikke var tilgængelige, de bliver sværere og sværere, alt efter hvor langt du nåede i spillet. Blandt andet bliver det sværere at bygge. Man kan få nogle parker for eksempel, hvor man skal bygge i gamle krater eller i bjerge, så man skal bruge sådan noget undergrundssyn, og man skal kunne bygge tunneller, og man skal bruge masser af penge på veje, og bare sådan nogle opgaver, der gør, at det bliver meget sværere at bygge en god og sammenhængende forlystelsespark. Og så er der selvfølgelig nogle meget højere krav til, hvor hurtigt du skal få mange gæster i parken, og hvor høj din park rating skal være. Og det kan faktisk være ret svært, hvis man ikke lige vidste, at der var den her funktion med at køre kampagner for parken. Det var noget, jeg opdagede rimelig sent, at man havde mulighed for. Men det gjorde det bare endnu bedre, da man så opdagede det. Og sådan var der bare en masse små tricks, man kunne lære efterhånden, som gjorde det nemmere at vinde de her missioner i parkerne. Og man fandt også hurtigt ud af, hvad man ikke skulle gøre. For eksempel så måtte ens gæster ikke drukne, hvis man nu kom til at fjerne en vej over noget vand, og folk så faldt ned i det og druknede. Det var ikke så godt. Og så skulle man helst bygge nogenlunde sikre rutsjebaner, så der ikke ville være crash, og folk ikke turde komme ind i parken. Men det sjove ved det her, det er bare, at jeg kan huske, at det var ikke noget, jeg slog op på nettet eller googlede. Altså, jeg havde ikke rigtig
adgang til internettet eller rent faktisk kendskab til det. Så det var meget med, at mig og en af mine gamle venner, vi sad ved siden af hinanden og spillede det her spil. Og hjalp hinanden og gav hinanden tips til, hvordan man bedre kunne klare de her missioner. Så det var meget analogt. Men det gjorde også bare, at altså sådan et spil som Rollercoaster, som egentlig er et simulationsspil, der er tænkt til at kunne blive spillet alene og offline, blev rimelig socialt alligevel. Vi sad i hvert fald tit sammen foran skærmen og spillede det. Så når jeg tænker over, hvordan det var dengang at spille Rollercoaster, så tænker jeg da helt sikkert også på mine venner, jeg spillede det sammen med, og min lillebror, og der er en masse mennesker, jeg også forbinder med det her spil. Så jeg glæder mig til, at Rollercoaster bliver udgivet til smartphones i løbet af det her år. Det er Tari, der har lovet, at spillet bliver udgivet til både Android og iPhone. Og så er der åbenbart også nogle funktioner, som at du kan dele dine rutsjebanedesigns og connecte til dine venner på andre måder. Så det er jeg spændt på at se, hvordan de løser, og hvad spillet til mobilversionen kan. Så den glæder jeg mig til at prøve at se, når den endelig kommer. Like og abonner på YouTube, og del meget gerne Spilministeriet med dine venner.